Vi har tidligere på TV Aarhus besøgt projektet Hammelby Skrumper på Inside Upstairs i Hammel. Kostvejleder Birte Randklit fortæller her, hvordan det går, og vi får også tips til, hvordan vi kan spise alt og stadig tabe de ekstra kilo. Vi har motiveret rigtig, rigtig mange mennesker det sidste år, som skrumperne har stået på. Vi kan fejre et års fødselsdag her den 30. i første. Så den motivation og opbakning, folk har fået ind i gruppen, det har gjort, at folk lige stille og roligt har tabt sig og fået et lidt sundere liv. Det skal ikke være sådan et januar-fænomen, at man skal tabe sig. Det er bedre at tænke i, at man rent faktisk skal justere lidt i sine vaner. Vi spiser alt for store mængder mad. Bare ved at halvere mængden af vores mad, det gør, at vi rent faktisk kan reducere vores vægt lidt. Og så har jeg et råd, det hedder også, hold jer fra at købe store mængder mad. Når I er ude at spise buffet, sig til jer selv, vi vil hellere spise lidt frem for ikke at spise de der store mængder, og ikke tænke i, at nu skal jeg bare have noget for pengene, fordi så er det lige pludselig, der har en personlig kilopris for jer. Jeg kommer ikke med en løftet pegefinger og siger, nu må du ikke spise de røde bøffer, nu må du ikke drikke dit røde vin. Du må gerne drikke dit røde vin, du må gerne spise de røde bøffer, du skal bare spise det i nogle reducerede mængder. Så du har en løftet pegefinger til alle ugebladene med deres kurer, som du ikke kan lide, fordi det er jo noget med tab 5 kilo på 14 dage og så videre. Yeah. Den holder ikke. Det gør den ikke, fordi ugebladene, de kan ikke vide, hvordan man ser ud. Men de kan ikke vide, hvordan ens indre kerne er, om man er dårlig gående, om man har diabetes eller andre livsstilssygdomme. Jeg sammenligner altid min krop med en bil. Den skal passes og plejes, og hvis den ikke bliver smurt, så lige pludselig så går den altså i stå, og der er ikke nogen grund til at blive mere rusten før tid.